Velkommen til den her video. Jeg har været i Rosengård Centeret, og det er i Odense her på Fyn. Og jeg tænkte, jeg gerne ville lave et haul, så ja, hvad det kommer her. Det er den her. Det er et viskeleder og en blyantspidser. Så den er jeg okay glad for. Den er for Bog ID, så ja, videre til næste ting. Det er den her balsamspray. Jeg manglede en, fordi den anden jeg havde, den havde mine forældre brug for. Og så havde de lovet, at de ville købe en ny, og den fik jeg så. Så ja, det er næste ting. Det er den for normal. Ja, det er sådan et låg-agtigt. Så kan man sådan, ja, hoppe med. Nu jeg selvfølgelig har den ske med. Og så åbner jeg den her. Ja. Så den er jeg også glad for. Den er faktisk meget billig, fordi den koster kun 17 kroner i normal. Maggie, kom. Kommer min hund. Hej Maggie. Ja, nå, videre til næste ting. Det er den her kasse fra Kop & Kande, tror jeg det er. Og den koster sådan 20 kroner. Jeg kan lige se, der er på skiltet. Og den har jeg i grøn og i beige, fordi jeg tænkte, at man kan jo godt købe to, fordi 20 kroner det er jo billigt, så ja. Det var jeg også lidt glad for, så videre til næste ting. Det er sådan det her slags diamond, og den er jeg også sådan glad for. Og jeg kan lige se sådan en ting, der var på. Den fik jeg, fordi vi måtte vælge en ting hver over dag. Og så valgte jeg jo sådan de her to ting, og så købte jeg selv den næste ting, der kommer lige om lidt. Men ved til næste ting, det er de her Charms fra Bog ID. Og det var sådan dem, jeg selv købte. Og ja, imens jeg fik den her og den her. Så ja, jeg havde jo bare lige brug for, at jeg manglede nogen. Så ja, det er næste ting. Og det er sidste ting, jeg tror lige, jeg har vist den, men den her slikkepind på Søskende Grene koster kun 1 krone, og jeg købte en til, men den har jeg spist. Og så fik jeg en, fordi at det var meningen, at jeg ville købe den anden til min lillesøster, men så kom min lillesøster og mine forældre ud med bare sådan rigtig mange af dem her, så vi fik bare en, og så beholdt jeg den. Så jeg troede ikke, de ville være derinde og købe den, men det er på Søskende Grene. Slikkepind. Så det var egentlig bare alle de ting, jeg havde som et haul her fra Rosengård Centeret i Odense på Fyn. Og det var egentlig bare alle de ting, jeg havde købt og fået. Så ja, tak fordi I så med. Husk at like og abonnere til min kanal. Ja, tak fordi I så med. Hej!